fucking også folkens, og i dag sidder vi inde på GG PvP, og vi fucking, og vi skal vote lige for det hele OP, for jeg flækker alle stadigvæk. Lægger du? Ja. Nej, jeg flækker alt. Er du dum? Hvad så altså? Alt OP. Alt sit OP. Ja, også. Sæt pik, dænge. Det gider at høre på dig. Hvad er det for noget kage, noget spilindstilling? Sæt pik. Jump boost! For satan. OP jump boost. Nu er jump boost. Okay. OP kids. Hallo, kom nu bare. Ej, så starter det, så skal jeg lige starte forfra. Ej, sut. Sæt pik på din mor, og din mor griner lidt for meget af mig. Ha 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 ha. Din mor. Hvor er du? Ja. I can see it in the sky. I can see it in the small eyes. Hvem har vi? Er der nogle gode herinde? Nej, kom nu. Nu starter det. Ja, sådan. Sådan der med. Du har OP ting. Oh shit! Fuck! Hey, hvis du finder et stensværd, så tag det, for det er fucking OP, mand. Han har jernrustning. Han har mave, og han har hoved, og og han er tissemand. Jeg aner ikke, hvad du snakker om, Benjamin. Jo. Jeg kører på 100 fps. Jeg kan lige tjekke, hvad jeg kører på. Fuck er du hen? Jeg har Interpulse. Det har jeg også. Jump! Fuck. Fuck, du går op højt. No shit, Sherlock. Nej. Hvor zoom ind på mig? Har du Optifine? Sådan. Hvor fuck er du hen? Du skal ikke smutte, når jeg lige er der. Yeah. Jeg sidder stop på øen. Du har diabukser. Jeg kan godt lide. Jeg var lige over på den ø, du var på, og der var en kiste nede, som du ikke havde taget, hvor du kom. Lol. Jeg har det. Nej. Kom nu for satan! Døde du? Gik. Det er lige over at tage et game. Okay, hvad for game skal vi tage? Er du død? Ja. Okay, kom. Jeg er lige bag dig. Vi tager lige et mod hinanden, ikke også? Jo. Det der end 1. Ja, jeg er inde. OP for alt. OP Folsen, og velkommen til det. Så slutter vi lidt pække. Ellers tager du på min tissemand. Jeg har taget bare kister. Det der OP kister. Ja. Det er den eneste måde, man hurtigt kan komme ind i midten på. Jeg tror, er det dig, der er derovre? Ja. Jeg kan se dig. Hvor er du? Jeg er her. Over på den anden side. Hvor? Nå, det er han. Han har fået dia. Svær, what? Han har fået jernsvær og lysende. Og så har han fået Lysende? diabukser. Hvad for en taber siger lysende? Det gør jeg. Nå, så forklarer det alt. Nej, hun forklarer ikke min matematik, så. Diamondsvær. Hvad forklarer hun så? Hvad? Ej, der er jump boost. Der er det boost ting. Er der kister hernede? Der er kister. Der er fucking kister. Man! Diamave! Diamave! Dia-password! Jeg er 2G, jeg vil så muligt, mand. Fuck, man, han har fuldt diamondrustning, der. Nej, jeg mangler bare hjælp. Ja, du har jeg har fået det OP-svær. Hallo, det er OP-svær i sharpness 5. Okay, jeg går bare ind til midten. Jeg er fyldt diamond armor. Hej Mathias. Hallo, jeg kan ikke fucking nakke dig. Jo. Så hvad fanden? Den her etteren igen. Okay. Kom nu. Så høj! Er du inde? Ja. Jeg er på den anden side af dig. Gå hen kongevis. Jeg skriver om
10 minutter. Tager du cykel til fodbold? Hvad kan man overhovedet købe en bajer? Du skal ikke købe. Du må gå hjem. Jeg får aldrig spillet. Nej. Du tager det tilbage efter kampen. Gå hjem. Så begynder vi. Er det er også to mod hinanden? Du har fået Diax. Det har jeg også, lol. Du har ikke engang, du har kommet på jernbukser. Det har jeg også, mand. Lysene. Lysene. Faldt du ned? Der er jo kister. Hvor er der en kiste? Ja, Din fucking... Diabukser. Diamave. Lyser de? Ja. Er de lysende? Ja. Kig lige, hvad den økster. Ej, jeg har ikke fået nogen hjelm. Det er heller ikke. Jeg har ikke fået Interpulse. Jamen, kig lige, hvad for en, der er bedst af de to. Jeg har 2 Interpulse. Så ja, Alex, come to me. Mathias. Ja, okay, sikkert lige. Fuck af. Ej, fuck. Oh shit! You should daddy sword. What the fuck? Du kan ikke... Hop! Jeg nakker dig, det ved du godt. Det var i Sharpness V. Hvordan kan du blive ved med at vinde? Det er fordi mit sværd er Sharpness V. Nå, er det kun os 2? Ja. Nå. Ej, nu skal vi have en med andre. Vi ser om vi kan finde. Ej, jeg stopper altså lige min optag. Du optager vel ikke? Jo. Okay, skal vi så tage... Vi tager den her, et her nede. Et... Ja, Scourware. Interwork. Kom nu! Ja, men Kom nu. hvor lang tid går det for? Nej, Det er kun os 2 derinde. Benjamin, kan du ikke gå hjem? Så der kom en til. No, ikke just cows. Stem på OP Kister. Ja, okay. Stem på OP Kister. Stem på OP Kister. Nå, det kan jeg ikke. Kister. Stem på glas. Spillet starter. Okay, Benjamin, hold din kæft. Jeg starter min om 3, 2, 1. Masser altså. Irish. Altså. Og Benjamin. Sammen med Humble, og Benjamin han spiller så. Han er bare pisse så. Hvad er det, Mathias sej 1? Nej, sejr 1. Jeg får det. Er klar. Kom fucking nu, mand. Okay. 3, 2, 1. Nu. De er hjemme. Hallo Benjamin, man kan høre det. Lysene. En lysende hjelm. Fuck, den er rig. Det er chest. Fuld diamo. Slap af. Yes. Jeg fik de gode svar, mand. Er I klar? Lysende. Ja. Men du ved godt, at Mathias er bedre rustet end dig. Jamen, jeg er bedre end ham til PvP dobbelt så meget. Han mangler kun maverusten. Hej Mathias, jeg ser dig. Nej. Hvordan fuck kom du allerede herover? Det var ikke mig. Nej, det er ikke dig. Nul. Det var du. Jeg ved godt, der er en, der prøver at drukne mig. Hvor dum er han? Fuck, jeg har lige beskæret. Hvor dum var jeg lige. Og bare vente på mig. Øj. Det er en, der ikke engang har nogen strøm. Ej, jeg så ham, han hoppede bare. What do you want? Lol, han døde. Jeg har ikke fundet... Hvor lucky var det der lige, mand? Alex, kan jeg så ikke bare få officeren på... Shit, han rammer mig. Alex, kan jeg ikke få officeren på Chicken Crab? Nej. Hvorfor? For jeg sidder lige og spiller. Ja, men senere.
Ja, måske. Ja, han kan ikke det. Okay, jeg er low. Ej, hack, det er hack. Ja, det er godt, jeg er allerede optaget. Prøv at se. Så du det der hack der? Fucking hacker. What? Se det der hack. Det er så meget killer over. Okay. Så ser vi det. Hallo, hun står og kigger i sin fucking inventory, og så slår hun mig. Hvor han spiller? Inde på chicken. Okay, alle folk sammen. Nu slutter vi fandme det her klip. Er I med på det? Vi slutter det. Ikke lige nu. Vi slutter det her klip som en professionel sådan her. Se, så du slår mig. Nej, den lille faggot, så hun slår det af. Ja, så slår hun det til. Når der ikke er nogen. Hallo. Duks.